Hej, jeg kommer fra Forebygge Arbejdsskader, og det her det er mandagsmotivation. Den her øvelse, vi skal lave nu her, det er en massageteknik, en udspændingsteknik. Jeg har fået lov til at låne Tobias fra Sensorite her, og Tobias han arbejder rigtig meget med computer, og derfor sidder han også meget ned med bøjet nakke. Når han sidder ned med bøjet nakke her, så vil der være en spænding op gennem nakken her, og en rigtig god måde og en hurtig måde at få løsnet op på det her, det vil være at tage fat i nakken her, hvis du kommer lidt tættere på her. Nakken her, jeg hiver lidt Tobias, du har et helt neutralt hoved her. Tag fat herinde. Som du ser, så er jeg fat på hver side. Så laver jeg et tryk i 20 sekunder. Cirka 20 sekunder. Som man kan høre Tobias, så gør det en lille smule ondt, og man vil højst sandsynligt mærke et spænding ud gennem lillefingeren og op gennem nakken her. Det han så også lægger mærke til nu her, højst sandsynligt, det er, at spændingen den stopper med at være så voldsom. Jeg ved ikke, om han kan mærke det allerede. Ja. Jo. Cirka 20 sekunder. Perfekt. Det der sker her, det er, at vi udløser kroppens eget morfin, afslappende kemisk reaktion, som gør, at spændingerne i nakkeområdet i hvert fald aftager. Hvis du lige kommer tættere på igen. Altså, placer finger på hver side her af nakken, og så trykker man ind. Ikke noget med at trykke hårdere undervejs, bare hold samme spænding under hele forløbet, cirka 20 sekunder. Okay. Og husk, det skader ikke at forebygge. Rigtig god fornøjelse.